Billedet det forestillede og undertegnede måske på banegården, hvor jeg står klar til at blive sendt til Danmark med skråhue, kuffert. Altså mange af de ting, som man kan se på billedet af mig, dem har jeg så stadigvæk i min kuffert. Og det var en papkuffert. Og den siger måske også lidt om, at man skulle spare på tingene. Men den kunne lige indeholde de her hold til turen, jo. Og der kan jeg se, at min far i Finland, min biologiske far, har skrevet mit navn meget, meget sirligt. Og det tror jeg, at han har tænkt på, nu skal vi starte, og det alt skal være perfekt. Der er jo en historie, som fortæller om, at vi rejser med finnebørn. Og der har så været nogle lotter i Finland for at hente de her børn. Og i den fortælling, der er jeg sådan blevet en lille hovedperson, fordi at jeg var selvfølgelig ked af det. Jeg har åbenbart været meget ked af det, at blive taget fra mine forældre i Finland. Så jeg, som hun har fortalt i hvert fald, så har jeg siddet på hendes arm hele turen og har grædt hele vejen. Så det har været mange timer, jeg har. Det er det, jeg har fået fortalt, og så bliver fortalt i den historie. Ja. Da jeg ankom til banegården i Kolding, der var mine danske forældre og min kusine Grete nede for at tage imod mig. Men de havde egentlig ønsket at få en pige. Men da de så talte med den Lotte, som havde mig på armen, og hun fortalte, at jeg havde været rigtig ked af, at jeg havde grædt hele vejen fra Finland, om de ikke godt kunne tage den lille dreng i stedet for. Og det gjorde de. Og det var absolut mit held, jo. På billedet ser jeg med mine danske forældre. Jeg kan ikke huske, at man nogensinde har snakket om plejeforældre. Det var mine danske forældre. Vi boede tæt ved Årløbeskolen. Og der har jeg skrevet mange breve til Finland. Og det startede altid med, at jeg skrev, kære far og mor, altså Rakas, Aiti, Isi, og så min søster Kirsti. Og det her, som jeg har tænkt på som voksen, det er jo nogen, som jeg kendte i Finland, som hedder Aiti, som betyder mor, og Isi, som betyder far. Men det var nogle personer, jeg kendte der, men det var ikke sådan, jeg skrev til mine forældre, for dem havde jeg jo lige ved siden af mig her i Danmark. Ja. Og jeg skrev jo mange julehilsener til Finland med kort, og så fik vi den idé, eller mine forældre har fået den idé, at vi kunne måske få lavet en grammofonplade. Og på Hans Ludvigsvej, der boede der en radiotekniker, som kunne skære grammofonplader. Og så havde vi en finsk dame, som kom og underviste os i en tekst, som vi havde på dansk. Og så skulle både min far og mor og jeg skulle så sende den her julehilsen, skåren på en grammofonplade, på finsk. I 1954, der bliver jeg konfirmeret. Og jeg kan huske, at jeg fik 410 kroner. Mærkeligt, at man kan huske sådan et tal. Så fik, jeg ved ikke, hvordan det kom på tale, men så tænkte jeg, nu skal vi her prøve at tage til Finland. Og da, jeg kan ikke huske, at mine danske forældre har tænkt på, kan vi, hvad der sker, når jeg nu kommer derop. Men jeg tog i hvert fald til Finland, det har været i 55-54, lige efter konfirmationen. Og jeg sejlede fra København til Helsingfors, med sådan en kombineret fragt og passagerbåd. Og min finske far, han kom og hentede mig i Helsingfors. Og det er faktisk den første gang, jeg kan huske, jeg har set ham. Og det var også den sidste gang. Det var der i 54, han blev ikke særlig gammel. Min mor levede som enke i mange, mange år. Og hun skulle ikke giftes igen. På den lille vej, hvor hun havde sit hus, der boede faktisk en skovejer. Han er nok, jeg vil ikke sige, at han er fri til min mor, men der var kun Uno, som min far han er i Finland. Og derfor levede hun altså som enke i mange, mange år. Der var en episode, som jeg sådan har tænkt meget over.
Vi sad ved hendes lille bord hen ved vinduet. Og så tog hun min hånd og lagde den på bordet og sin egen medicin af. Og der kunne man se, at der var noget. Altså, hånden var... De var ens, og der var de samme linjer i hånden. Og der må jeg indrømme, at der fik jeg faktisk blanke øjne. Ikke fordi jeg synes, at det var noget mærkeligt noget, men at jeg tænkte på, at den gamle dame, som hun var, at hun beviste her med, at jeg var noget af hende jo. Og det satte sådan lidt i gang. Så, selvom det der med kølsbånd, men det blev i hvert fald bevist her.